gamle reporter afsted for at se, om han kunne få billetter til showet i kampen mod de unge. Der er 1500 pladser at kæmpe om. Jeg spørger lige chefen, hvad MTV kræver af sit publikum. The first would be their energy. So high energy is so important. Secondly would be their attitude. And thirdly is style, their looks. Det er jo lige min profil. Men måske skulle jeg klæde mig lidt mere ud. Pludselig finder jeg ud af, at jeg skal op mod 4 18-årige udvekslingsstudenter fra Latinamerika. It's normal to us be happy, dancing, doing things like that. Then it's to be so cool. Ja, hårdt. Men det er ingen forhindring for en 46-årig blegfed dansker. Nu med selvtillid. Oh, I'm gonna win the samba. Desværre var en samba i prøven, men vi skulle i stedet vise vores reaktion, når verden for MTV Awards bliver præsenteret. Jeg er stadig med, men forsøger at skjule sandheden, da den engelske casting manager spørger, om vi kan holde samme tempo gennem hele showet. Men da belønningen i form af billetter til showet skulle deles ud, var jeg alligevel gennemskuet. Okay. Nu ved jeg, hvordan David Beckham må have det. Egentlig god nok, men henvist til reservebænken. Nå, men så kunne jeg da glæde mig over, at alle mine 4 latinamerikanske venner fuldt fortjent fik billetter. Ja, det er stadig muligt at komme til prøve som publikum i Bella Centeret onsdag, fredag og søndag